Programmet præsenteres af Oddset. Lars, i morgen gælder det sidste test inden sæsonstarten her i weekenden, eller næste weekend. Hvad forventer du og Glenn af holdet i morgen? Men vi forventer os, at vi nærmer os nogle af de idéer, som vi har, vi skal bringe ud, når vi spiller nede i Sønderjyske. Det er sjældent, man er rigtig klar, altså helt klar, når man spiller første turneringskamp. Det skal man alligevel bruge noget af sæsonen på at få det finpudset, men fysisk begynder det, og har vi kommet igennem det, som vi skal, og så har vi arbejdet rigtig meget taktisk. Først og fremmest offensiv, og nu vil vi tage hul på det defensive. Så der er nogle taktiske ting, som vi håber på at se. Joe, sidste test af programmet i morgen. Hvordan ser I spiller frem mod en generalprøve som i morgen her? Nå, men det er jo altid fedt. Det betyder jo, at vi nærmer os sæsonstarten. Ja, og så en kamp, hvor at man skal vise, at man er der fra start, og man er klar. Fordi det er de kampe, der gør, at man kan komme til at spille i sæsonpremieren. Så der er hård konkurrence om at spille den kamp. Vi er jo ingen tvivl om, at hver gang vi går på banen, så er det for at vinde. Og også træningskampene. Men når det så er sagt, så er der nogle ting, som vi gerne vil se, og som vi gerne vil have på plads. Og i og med, at vi ikke får nogle point med fra kampen i morgen over i turneringen, jamen så må det være det taktiske og det, vi skal bruge i første omgang. Hvordan bliver det at komme i gang igen her? Det glæder vi os til alle sammen. Jeg synes faktisk, det er gået ret hurtigt, efter vi er kommet tilbage. Tiden går bare stærkt, og dejligt også, at der ikke er så lang tid til første turneringskamp. Hvilke ting er det, vi gerne vil se i morgen? Jamen, der er noget omkring vores organisation, som vi har taget hul på. Og så er der også en del på, hvordan kommer vi til vores chancer. Der er en del omkring vores opbygningsspil, og så skal vi se, om vi kan få det sat sammen. Vi havde en rigtig god første halvleg i Malmø, og det skal vi bygge videre på i morgen. Der er stadig en uge til selvfølgelig, men hvor føler du, at du er henne lige nu? Jeg føler mig godt tilpas. Jeg har lidt trætte ben, men har egentlig godt med luft, føler jeg, både i de kampe, vi har spillet og til træning også. Men det bliver dejligt, at vi lige kan gå et gear ned og så lige have lidt mere taktisk træning i næste uge, så benene kommer sig rigtig godt, og så vi er klar. Programmet blev præsenteret af Oddset.